Jeg ved godt hvorfor. Nu. Det er fordi jeg havde min controller siden, og nu hører jeg efter hvad den siger. Det er fordi jeg havde haft min controller på. Ja, så virker den ikke helt. Så nu lytter jeg lige. Hvad sagde du? Hvad sagde du, bro? Ja, ja, ja. Så giv mig lige... Så giv mig lige et rope. Giv mig lige et rope! Okay, shut the fuck up myself. Okay. Hvordan er det nu? Den skal sådan... Men det er sjovt, at den gider ikke sådan at sætte sig fast. Vent lidt, jeg falder ned her. Oh! Yes! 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 Jeg kommer til det igen, jeg kommer til det igen nu. Jamen, det var da jeg skulle sådan gå forbi den, så gled jeg. Ej, det mener du. Det mener du ikke. Nu kan jeg heller ikke komme op her. Giv mig lige en screenshot.